Du finder Almen Indkøb ved at taste webadressen www.almenindkøb.dk i browseren. Husk at skrive OE i stedet for Ø i webadressen. For at logge på og få adgang til indkøb, skal du være oprettet med en brugerprofil. Hvis du ikke allerede har en brugerprofil, kontakt da superbrugeren i den boligorganisation, hvor du er ansat. Han eller hun kan hjælpe dig med at få en brugerprofil. Ved du ikke, hvem der er superbruger, så kontakt vores support, og vi hjælper dig med at finde ud af det. Når du er oprettet som bruger, vil du modtage en mail fra os med et brugernavn og en adgangskode. Helt nye boligorganisationer skal også kontakte os for at få den første superbrugeradgang. Hvis du er oprettet med en brugerprofil og kender dit brugernavn og adgangskoden fra velkomstmailen, så logger du på ved at klikke på Login øverst på siden. Du logger på ved at taste dit brugernavn i det øverste felt. Brugernavnet er typisk din mailadresse. Derefter taster du din adgangskode. Du kan bede systemet om at huske dig på computeren ved at klikke i boksen Husk mig. Det betyder, at næste gang du skriver dit brugernavn, vil feltet med adgangskode automatisk blive udfyldt. Du kan også bede om hjælp, hvis du er oprettet med en brugerprofil, men har glemt enten dit brugernavn eller adgangskoden. Du får hjælp ved at klikke på teksten Jeg har glemt mine brugeroplysninger. Send dem lige til mig. Du vil blive bedt om at taste din mailadresse, hvorefter du modtager en mail med dit brugernavn og din adgangskode. Du kan med fordel ændre den adgangskode, som du har fået tildelt via velkomstmailen, til en kode, som er lettere for dig at huske. Det gør du ved at klikke på topmenuen Min side. I højre side kan du vælge mellem at redigere brugerprofil eller virksomhedsprofil. Klik brugerprofil for at ændre din personlige adgangskode eller ændre i dine stamoplysninger, f.eks. i din adresse, din e-mailadresse eller i dit telefonnummer. For at ændre adgangskoden skal du blot klikke på den gule Skift adgangskode-knap. Tast derefter din nye kode i begge felter. Hvis du er superbruger, kan du på samme måde redigere i organisationens stamoplysninger og tilføje nye brugere. Klik på virksomhedsprofil og vælg den gule Rediger-knap, hvis du vil ændre i stamdata. Du kan tilføje nye brugere ved at klikke på knappen Opret bruger og udfylde felterne. Brugernavnet bør være den nye brugers e-mailadresse. Adgangskoden vælger du for brugeren, som jo så selv kan ændre den senere. Du bestemmer, hvilke rettigheder brugeren skal have ved at vælge brugertype. Systemet forvælger brugerstatus, men du kan vælge at tildele brugeren superbrugerstatus for at give ret til at ændre og tilføje nye brugere. Nye brugere skal også tilknyttes en boligorganisation. Det gør du ved at finde jeres organisation i drop-down-listen Gruppe. I feltet Kontaktperson skriver du brugerens fulde navn. Feltet e-mailadresse udfyldes med brugerens mailadresse. Feltet telefon udfyldes med brugerens telefonnummer. Klik Tilføj for at færdiggøre oprettelsen. Den nye bruger vil nu modtage en mail med sine brugeroplysninger. Er du stadig i tvivl om, hvordan man logger på, og eller hvordan man redigerer i sine stamoplysninger, kontakt da Almen Indkøb. Tak for opmærksomheden.